Jeg er her for at lære, hvad det vil sige at være en god leder. Det gør jeg igennem at læse en hel masse fantastiske bøger, modtage god undervisning og have tid og rum til refleksion og bøn. Jeg bliver klogere på, hvad det vil sige at tjene i kirken som præst, og hvad det vil sige at være kristen menneske. Hvad det vil sige i det hele taget at være et menneske og være et Guds barn.